Halløj så, det er gået hen og blevet mandag morgen, klokken er 12. Jeg er rimelig træt, fordi at det i går, der skulle jeg køre Nikolaj hjem fra byen, og det blev, ja, det blev en 5-tiden i stedet for en 2-tiden, så det var ikke så godt. Men nu skal vi over til Nico, og så skal vi på en roadtrip, og så skal vi bare finde på et eller andet. Super fedt. Så, lad os hente Nico. Ja, så har vi så lige hentet Nico. Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok lige, vi har. Nico, han er super frisk. Ja, overhovedet ikke. Nico, han er så super frisk, fordi han ikke ved, at han skal støvsuge min bil. Nå, ja, så... Det var, hvad man fået af... Det var den video. Tak for det. Kommer ikke til at ske, Nico. Så, nu støvsuger vi lige bilen hurtigt, og så tager vi på roadtrip. Du kan ikke gøre noget ved det, Nico. Godt rundt ved gearstakken, Nico. Ja, tak. Nu tror jeg muligvis, vi er kommet til Rusland, fordi der er sådan... Det ved jeg ikke. Alle mulige gamle, vi er ude i sådan en landsby, og der er alle mulige gamle bygninger, og der er et slot, og... Ja. Tænker, vi skal ud og kigge nærmere på Nico. Og sådan er det. Vi troede, det var forladt. Det er det ikke. Det bliver brugt til sådan noget konference-halløj. Noget af det er sådan lidt forladt, og andet ikke. Så vi kalder det semi-forladt, tror jeg, vi skal kalde det. Men vi har i hvert fald lige snakket med ejeren og arbejdet lidt på at få lov at tage dig ind og filme i forhold til, når vi optager forladt. Men det bliver i hvert fald ikke i dag. Men det er ret fedt. Det er super fedt. Det er super fedt. I kan lige se noget video fra slottet. This is Earth Radio. And now here's human music. Nå, så har vi fået filmet slottet her, så nu tænker vi, at vi kører lidt ud på landet og ser, om der er et sted, hvor vi kan flyve lidt drone. Ja, yeah. Så lad os komme afsted. La, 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 la. Vi kalibrerer drone. Så er vi kommet ud på landet, og nu tænker vi, at vi vil sende dronen op. Jeg tænker lige, vi venter til den der bil, der kører forbi. Men, Vi ruller. Okay, vi er seriøst på røven. kontrol, eller hvad hedder det, signalet til remoten, det er røget. Åh, vi skulle ikke have ladet over 3, vi skulle ikke have ladet over 3. Og pointet ligger lige oven over 3, genialt. Kommer der. Jeg filmer ned, så man kan se det. Fuck. Det går lige udenom, tror jeg. Åh ja, kontrol. Der er kontrol igen. Fuck, mand. Jeg tror lige, vi skulle crash i et træ. Så er vi færdige. Og vi fik, vi var så heldige, at der lige kom en mand på en ret flot gammel knallert. Så fik vi lov til lige at filme ham fræste ud af. Så det var super. Så nu skal vi egentlig bare finde ud af, hvad vi skal lave nu. Så er vi lige kommet tilbage til Nico, og ja. Jeg vil nu læse mit fede skrummel af en røv ud af den bil her. Okay. Så, Der er sket lidt af hvert i dag, altså vi har fundet et slot, og min drone den var ved at stikke af, og... Men det gik egentlig meget godt. Ja. Så, hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like, og abonnere på kanalen, hvis I gerne vil se mere til, hvad mig og Nico vi går og laver af herligheder og... Jeg ved ikke om... Og ikke så herligheder. Og ikke så herligheder. Hvis I vil følge os på Facebook og Snapchat, så er der links til det i beskrivelsen, og så håber jeg, vi ses i næste video! For helvede, Nico! Det er hurtigst. Nico.